AU Elitesport har gjort for mig, at jeg har haft mulighed for at følge de to interesser, som jeg egentlig ret tidligt fandt ud af, at jeg havde og gerne ville, når jeg blev voksen. Da jeg startede på studiet, der havde jeg en samtale med AU Elitesport, hvor vi ligesom sådan satte os ned og planlagde, hvordan hele studiet ligesom skulle kunne kombineres med sporten, for at det hele det bliver optimalt, og jeg får en hverdag, der hænger sammen. Uden AU Elitesport kunne jeg ikke være lige så ambitiøs med min uddannelse, som det har vist sig, at jeg gerne vil være. Med min sport, der rejser vi rigtig, rigtig meget, og ofte i længere perioder, hvilket som oftest godt kan komme til at kollidere med enten obligatorisk undervisning eller nogle eksamener. Og på den måde kan AU Elitesport hjælpe mig med at få det hele kombineret, så jeg både kan komme ud og rejse, både på træningslejre og stævner, men også kan tage mine eksamener og obligatorisk undervisning her på studiet. Aarhus Universitet har givet mig mulighed for at forfølge min sportskarriere på højt niveau, samtidig med, at den har givet mig en akademisk uddannelse på højt niveau.